Når du kontakter Jysk Tagteknik, sender vi en konsulent ud. Jysk Tagteknik Djurland. De er alle uddannet i at give de rigtige råd og en god vejledning, så du får den løsning, der passer til dit tag. Vi har fast tid og fast pris på arbejdets udførelse. Som kunde hos Jysk Tagteknik kan de være sikre på, at arbejdet vil blive udført af kvalificerede håndværkere. Opgaverne udføres hele året rundt og afsluttes med en slutkontrol for at sikre vores høje standard og vores gode ry. Hos Jysk Tagteknik sørger vi for, at du får den løsning, der passer til netop dit tag, og vi er selvfølgelig medlem af byggegarantiordningen. Med en ny tagdækning fra Jysk Tagteknik sikrer vi dig et sikkert tag i fremtiden.